Dermed er vi klar til Frostjernårs mindeløb, 5. og sidste afdeling af V5. Med et favoritbetonet V5-spil har det været med 155 kroner i værdi inden sidste afdeling. Afbud for Valokaja Henø, de øvrige er på plads, galop for White Russian op mod bilen, der er håbløs i galop. Starten er gået til 10. løb. Bagud så vi, at White Russian var tidligt væk. 8 Wishing Boy skyller fremad mod 2 Vegavang. Vegavang 8 Wishing Boy hen imod første sving. Indvendig Vegavang, udvendig Wishing Boy til front. Derefter som tredje inderbanen nummer 4 Abbas America, udvendig på vej frem nummer 6 Pay My Bills Diamant, der vil frem nu. Wishing Boy ser ud til at slippe til Pay My Bills Diamant ud af første sving. Så er det Pay My Bills Diamant og Robin Bakker, der overtager teten på første langside. Hollænderne er ikke kommet til Danmark til Skive for sjov. De åbner de første 5 med Pay My Bills Diamant efter 11-4. 6 Pay My Bills Diamant fuldt af 8 Wishing Boy, 3. plads 2 Vegavang. Derefter i 4. plads nummer 4 Abbas America, så følger nummer 7 Win Estoril. Derefter går ser det ud til udvendigt i feltet ned nummer 10 Winston Caesar. Men det er fortsat i fronten nummer 6, Pay My Bills Diamant. Elton Attack går foran Winston Caesar i anden spor, sådan er det. I tredje par udvendigt bagud ses nummer 9, Uhav Hattehæs fra Knud Mønster. Vi kommer op forbi publikum efter en 11-4 åbning, er det Pay My Bills Diamant, der bestemmer. De første 1.000 meter bliver afviklet, det er de bløde her med Pay My Bills Diamant, der har dæmpet til 16-2. Så tager de hul på de sidste 1.000 meter, Pay My Bills Diamant ligner en 10'er i front. I ryggen nummer 8, Wishing Boy, Elton Attack, trækker 10 Winston Caesar frem i anden spor. Tredje udvendig fortsat nummer 9, Uhav Hattehæs, men det er Pay My Bills Diamant i front. Fuldt i ryggen af nummer 8, Wishing Boy, fra den position, der afgjorde den flere løb i fjor. Wishing Boy, lad os se, hvad den gør i denne start. Det er i fronten Pay My Bills Diamant, der får lov til at gå ned ad bagsiden i medvinden. Udvendig Elton Attack, indvendig Wishing Boy, ser også strålende ud. Det samme gør Vegavang. Winston Caesar ligger 5. indvendigt og Abbas America, men det er Pay My Bills Diamant, der er i føring. De første 5 og sidste omgangskilometer afviklet efter 14-9. Pay My Bills Diamant, Wishing Boy, de går i et højt tempo ind igennem sidste sving. Han kører for at vinde løbet nu og komme af med konkurrenterne Robin Bakker. Fører med Pay My Bills Diamant i ryggen, Wishing Boy, der kan speede. Vegavang er tredje, Winston Caesar blev hængende og galopperet. Men foran er det Pay My Bills Diamant, det er Wishing Boy i ryggen. Sten Juhl forsøger angreb, Vegavang forsøger angreb. Pay My Bills Diamant, der kommer Wishing Boy. Det er Pay My Bills Diamant, det er Wishing Boy op på ydersiden. Indvendig Robin Bakker, udvendig Sten Juhl, hvem bliver det? Det er Pay My Bills Diamant, der ser stærkest ud. Og Bakker vinder igen til Paul Aggaard med nummer 6 Pay My Bills Diamant. Foran Wishing Boy, 2 Vegavang, 7 Venesterel og 4 Abbas America. 12-7 de sidste 1.000 meter skulle der køres. Den vandt nummer 6 Pay My Bills Diamant. Efter at have overtaget teten fra Wishing Boy, så blev de første og anden op igennem opløbet og gav hinanden en god dyst, ligesom de gjorde i treårsløbet. Robin Bakker foran Sten Juhl, det har vi hørt før i dag. Ja, hernede i studiet, der er der masser af gæster i øjeblikket. Både Thomas Malmqvist og Gitte Madsen står og kigger lidt nærmere på Sloan. Gitte, hvad ser du? Jamen, jeg nåede ikke at se det hele, så jeg skulle lige se det her opløb. Det er nogle fine heste op til start her. Ja, det er der næsten i alle løben. Det er rigtig flot trav, vi har i dag. Det er det bestemt. Hvordan synes du selv, dagen har været for eget vedkommende? Jamen, altså, jeg har haft en ude, og hun var tredje og fik vel max med det løb, hun fik. Så det var rigtig fint. Og Matic lod at blive hjemme, for han var ikke helt, hvor han skulle være. Så. Det er lidt ærgerligt, når solen skinner, og det er en af de store dage, ikke?